Står du meget i et kontorlokale her i Kolding, så kunne det være, at du kunne tænke dig at komme ud og bo sammen med os her på Esbjergvej 84. Vi har egen parkeringsplads, og så bor vi tæt på motorvejen, og vi har to kontorer ledige. Prøv at komme her. Det første lokale, det er det mindste. Det passer perfekt, hvis man er to medarbejdere. Det koster 3.000 kroner om måneden, og det er inklusiv alles. Det næste lokale, det er... Der er rigtig god plads til fire personer. Nu skal det her væk. Her der sidder Henriette og Henrik her. De flytter. Hvorfor er det indtaget, at I flytter? Det er, hvad der er blevet sagt. Dårlig undskyldning. Det er sådan et godt selskab her, ikke? Og så flytter I fra os. Hvor kunne I gøre det? De er altså slået op med os, så det bliver altså ledet her. Jeg kan lige vise, hvem der ellers bor her i bygningen. Derinde, der bor datamodul, der sidder Annette her, og de laver sådan nogle små skærmer, så man kan se, så går Annette også går heller ikke ned på skærmen her. Det lille lokale, der sidder en menneskehandler. Han hedder Kim. Han er rekrutteringsmand. Man skal selvfølgelig også holde møde en gang imellem. Og det kan man gøre her i det her fælles mødelokale. Det kan man bare booke. Som regel altid plads. Nu må man jo godt sidde og spise selv, men jeg synes jo, det er hyggeligt, hvis du har lyst til at sidde og spise lidt for os sammen med os her i vores lille køkkenkantine. Og din udlejer, ja, det er mig. Vi bor selv heroppe på første etage, hvor vi sidder og laver videoredigering. Det her rum, det er sådan vores paradis, hvis man sådan vil være lidt for sig selv. Da-da! Okay, det var måske lige oversælge den. Det er sådan set bare rummet ud til en af toiletterne. Men der skal man jo også sidde for sig selv. Hvis du kunne tænke dig at høre mere om det her legemål, så er du taget fat i ham den lange. Han står lige ham bagved. Det er rigtigt. Jeg hedder Kim Lange. Jeg kommer fra KLH Erhverv. Du kan kontakte mig på telefonnummeret hernede, eller via vores hjemmeside. Glæder mig til at høre fra dig.